drunk-agtigt moment. Jo. Penis. Det var egentlig kind of mega awesome. Det var det. Og rundt og råbe folk. Ja, og gav dem tastaturer. Jo. Men vi nakkede tastaturer. Der er ikke nogen, der kan have det. I vores skyld ikke vil have det. Så er det bare, Captain Jack. Det råbte jeg også sit. Film det! Jeg er i gang med at filme det. Vi sidder bare og snakker med i random chat i stedet for. Oh my god. Jesus Christ, hun var sådan fucking akrobatisk. Rigtig kinky det her. Jeg kommer lige dansende med om det hele. Oh yeah. Bare sådan, give me attention. Filmer du? Så skal jeg være på kamera. Så er det bare sådan klatre rundt omkring. You're not a monkey, what do you do? Hun må lige komme op og stå igen, så vælter det. Wow! Hos mig ligger hun bare ned. Hun danser stadig, sådan skyder med en bazooka. Hun er en nære, jeg blamer hende ikke for at kunne danse. Jeg blamer hende ikke. Hvad hedder det? Jeg dømmer hende ikke. Ja, tror jeg. Fuck you, engelsk. Fuck you, engelsk. Wow. Knip you, engelsk. Wow. We are so pro to English. Kan man komme ind i den her bygning? Looks like it.